Så sådan en her på guitaren. Er nogen, der ved, hvad det er? Hvad sådan en gør? Det er måske en... Er der ikke nogen kvinder, der har mødt sådan et instrument før? Nej, okay, det er der ikke. Jo, det er der. Ja, nej. Se, nu er vi jo sådan set lidt i Hausgaard-området her, jeg er godt klar over. Og man skal lige passe lidt på, hvad man siger. Det er sådan gode. Men man kan sige meget godt om Hausgaard. Medmindre man er alt for meget venstremand. Så man kan lidt at finde det gode. Men sjov er han. Hausgaard har jo noget med, det er ikke så meget jeg har set ham, men jeg fornemmer, at det er noget med, at det 3 sange på en aften, så er han sjov i 2 timer. Indimellem de 3 sange der, som i øvrigt lyder ens for os andre, der ikke er nordfra. Men sjov er han, og dygtig er han, men mens han fortæller de her sjove historier, så kan han jo sidde og stemme sin guitar. Hvis jeg lader mærke til, så sidder han og kigger ned i sådan en årspringshandling, han har. Andre klør sig i nakken, eller han sidder og kigger ned på sådan en elektronisk bandit hernede. Og så er han sjov samtidig. Jeg kan kigge på banditten, men jeg kan ikke være sjov samtidig, så hvis I giver ham undskyld bare et øjeblik.